Hej, i dag vil jeg fortælle lidt om ben, og grunden til, at jeg har valgt det emne i dag, det er fordi, at der er rigtig mange, der stiller spørgsmål omkring ben, både med hunde, der er på tørfoder, og de hunde, der er på barf. Først så vil jeg lige fortælle, at det er på lørdag, at den søde massør Rikke, hun kommer her i butikken. Og der er stadig 2 ledige tider, så vil du have lidt luksus til din hund, så koster det kun 150 kroner for 45 minutter. Og der er en ledig tid kl. 11:15, mener jeg det er. Ellers så i hvert fald så kig lige op over her, fordi der skriver jeg de korrekte tider. Det er ikke lige, når jeg står her og skal lave en video og kan huske tiderne helt præcist. Omkring ben, så vil jeg fortælle, at det der sker, det er, at rigtig mange de stiller spørgsmål og har problemer med, når de fodrer deres hunde og gerne vil give den et ben og hygge sig med, at hunden får tynd mave. Og en af årsagerne til, at hunden kan få tynd mave, når det er, at man giver den et ben, det kan være, når man fodrer med almindeligt tørfoder. Det vil sige tørfoder, som er meget, meget højt på kulhydraterne, det vil sige ris, majs, korn i forskellige arter. At så er pH-værdien i hundens mavesyre så høj, at når de så får benet, så er de simpelthen ikke i stand til at kan omsætte og behandle det her ben nede i mavesyren. Og det gør så, at de har en tendens til at få tynd mave. Der er så også, når vi giver dem de her store rørknogler, de ligger og hygger sig med, hvor der er det her lækre marv af hundene, de kan ligge og slikke i sig, som de elsker og giver en masse mindre gode prutter. Det er, at det marv faktisk også kan give tynd mave. Så der er et par årsager, når det er, man er på det almindelige tørfoder. Når man barfer, og der er ben med i kosten, det skal der være, gerne en bendag om ugen, minimum. At der er også igen med rørknoglerne er mere for hygge, fordi at hundene kan ikke spise det hele, de kan ikke tygge de her kraftige knogler. Så dem kan man give dem en gang imellem som lidt hygge. Men de andre knogler, dem bruger vi til at give kalk, til at give faste pøller. Og så fodrer vi også med kylling, og der er rigtig mange, som kommer ind. Ja, men vi har da hørt, at man ikke må fodre hunden med kylling. Og det er også rigtigt, at man ikke må fodre hunden med kylling, når benene er tilberedte. Det vil sige, at når de er bagte, stegte, grillede eller kogte, og det gælder faktisk for alle ben, lige meget om det er okse eller hjort eller kylling eller hvad det er, at lige så snart benene er tilberedte, så ændrer strukturen sig i benene, og det gør så, at de splinter og kan give de her skader i hunden, som nogen de er rigtig, rigtig og forståeligt bange for. Men så længe at de er rå, og specielt fjerkræ faktisk, er noget af det bedste ben, man kan give, uden at der sker noget, fordi at de ben er så bløde og fjedrene, at hunden bare kan tygge dem i stykker og knase dem. Og derudover så har vi jo så hjorteben og lammeben, og vi har kyllingehalse, vi har okseben og kalveben, så der er rigtig, rigtig mange forskellige slags ben, man kan give sin hund, og hvor de kan spise det hele. Så giv gerne din hund noget ben. Er det en hvalp, skal den meget gerne have noget hver dag, så den kan få noget kalk til sin krop. Og hvis det er, at det er voksne hunde, så meget gerne en bendag om ugen, eller eventuelt splitte det ud på et par gange, hvis det er for voldsomt, og specielt til de mindre hunde. Så det var det for i dag. Så vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig god dag, og jeg glæder mig til at se jer her i butikken. Hej hej!